derfor kan du stadigvæk godt konvertere dit lån til en lavere obligationsrente. Er du med? Ja. Godt nok vildt med de græske obligationer. Er det? Er finanskrisen slut? Hvem har fået dig til at være med i det her program? Det ved jo ingen noget. Undertegnet på det, så kan jeg være så klog. I dette program kommer du i selskab med onde spekulanter og svimlende beløb. En femmer! Huxi forsøger at finde ud af, hvad handlen med værdipapirer egentlig er værd. Koster 40.000. Skaber spekulationen andet end bobler og unødig batik? Dramatik. Må jeg ikke låne din skjorte? Ja, vi købte den jo. Og endelig ser vi, om dette darthold kan forbedre sine resultater ved at lade sig børsnotere. Der findes kun to følelser på Wall Street. Den ene er frygt, den anden er begærlighed. Men prøv at høre, Huxi. Jeg vil sige, frygt og begær, det er der jo de fleste steder, når det drejer sig om penge og spekulation. Ja, det er også rigtigt. Fordi du er ved at dø af skræk, når du spekulerer, og du spekulerer kun for at få flere penge. Ja. Altså jeg synes faktisk, jeg må sige, det er faktisk meget umoralsk. Nå, men prøv at høre, i det hele taget, bare ordet spekulation. Ja. Det er jo ikke godt. Hvad laver du i at spekulant? Jeg går og spekulerer i ting. Jamen, det er jo ikke... Altså, jamen præcis. Boligspekulant. Det er jo også derfor, det siger de jo ikke. Hvis man spørger nogen, der arbejder på den måde, så siger de jo, jeg er spekulant. De vil jo aldrig indrømme, selvom det er det, de er. I gamle dage skulle man ind på børsen for at købe en aktie. Eller få sin aktiehandler eller bank til at gøre det for sig. Men i dag er en del af handlen flyttet fra de bonede gulve ud blandt helt almindelige mennesker. Nu kan man handle hen over morgenkaffen, og præcis hvordan det foregår, har gør det selv spekulanten Helge Larsen lovet at vise Karen og mig. Og jeg har jo stukket en professorfinger i jorden i aktiemiljøet, og mine kilder fortæller mig, at Helge han er en af dem, der ved, hvad han laver. Jeg vil gerne tjene noget med nogle aktier. Godmorgen, Helge. Ja, godmorgen. Er det her, du sidder og opererer med aktier hjemme fra dit eget køkkenbord? Ja, man kan jo sidde alle vejen i dag med de her små computer her, så det, man kan også sidde ude i haven med et håndklæde over hovedet. Vi vil gerne vide, hvordan man gør. Ja. Og hvis det skal være helt ærligt, så vil vi gerne blive rige og gerne lidt hurtigt. Ja. Det er vel det, det handler om? Ja, det er jo nogen, der tror, det handler om, men det er rent faktisk, at det er jo faktisk en lang læreproces at blive rigtig god til det. Men hvor mange skal man købe for... Man skal ikke bare købe en af hver, så har man fem aktier, og så lader man stå i 20 år. Det sikreste er, hvis man sådan skal tænke langsigtet på ens pension og sådan noget, at købe aktier i forskellige sektorer, altså dagligvarer, og inden for medicin og inden for energi og sådan nogle ting. Jeg har lavet en liste over aktier, jeg følger. Og det, men er det fordi, det er dem, du har, eller du overvejer? Nej, jeg følger dem simpelthen bare for at se udviklingen og lære masken. Og det vil jeg anbefale alle, der vil handle med aktier. De laver sådan nogle lister inde i deres netbank, og så følger markedet. Det kan de gøre et år eller to, for ligesom at lære de her pågældende aktier at kende. Tør du købe en nu, Helle? På dit kontokort? Ja, jo. En aktie, jeg godt kunne tænke mig at købe, det er sådan en aktie, som hedder Bioporto. Det er et lille dansk selskab, der ligger ude i Gentofte. Bioporto. Spiselige frimærker. Det er et firma, der har haft en rigtig svær tid, men de har udviklet en målemetode til at måle en sygdom i nyrerne. Her er et firma, som har haft en rigtig svær tid. Ja, det er et firma... Hvorfor skal vi så købe den? Jo, det der. Hvis man nu følger lidt med i udviklingen på det her, så kan man jo se, at det næste målemetode, der så er så hurtig på den her sygdom, man kan se, at der over hele verden... er en kæmpe interesse for det her i lægeverdenen at måle på den her biomarkør. Skal jeg lige Bioporto? Det har jeg skrevet. Skal vi prøve at købe en aktie? Ja, jeg skal prøve lige at se. Hvad køber vi? Jamen, jeg kunne godt forestille mig, at vi køber sådan en Bioporto-aktie. Kan Karen og mig stikke dig en 50, og så får vi lige en med os? Nå, hvad kostede de? 144? Nej, de kostede kun 5'er. En 5'er? Ja, jamen, det har ikke noget med det, men man kan jo også få en aktie til 10'er. Nu køber min aktie til 5 kroner. Okay, ja. Det er lige præcis der, jeg bliver mærkelig af det, fordi for mig er der intet sjovt eller udsigt i at købe en aktie til 5 kroner. Det skal gå hurtigt, og jeg skal blive rig. Ja, men du skal vente i tidsnød. Ja, du skal vente. Det er rigtig dårlig attitude at gå ind i aktiemarkedet på den måde. Men det du kan gøre, det er, at du kan jo starte med nogle små køb, og så ligesom bygge din kan du sige, viden og din... dygtighed op på markedet. Ja.
Ikke? Men se på mig, Helge, det kan tage lang tid. Hvis vi lige kigger på dem, der vil sælge, nu kan vi se, nu kan man få dem til 5,5, før var det 5,55. Så man har gået 5 øre ned i pris. Altså på et minut? Ja. Hvis vi havde købt for 5 minutter siden, da vi snakkede om det, så havde vi jo tabt penge. Ja, det er rigtigt. Så har du tabt 5 øre. Og hvad kan det ikke blive til, men det er præcis. Vi tager den så om til 5,5. Ja, det gør vi. Nu spiller vi højt spil. Ja. Og så trykker jeg bare på køb nu. Så er det købt. Så går du hjem og øver dig en time hver 14. dag. Ja. Og så lærer du mig det i sommerferien. Jeg ved ikke, om jeg skal tage livremmen af eller selerne. Men noget af det skal jeg. Jeg tænkte nok, at man både skulle sætte sig ind i sagerne, og at vejen til succes, altså ud over 5-kronersklassen, er lang. Hokkers til uheld. En aktie er kort fortalt en andel i et aktieselskab, og aktien repræsenterer værdi på hele to måder. Dels får indehaveren af aktien som medejer af virksomheden en andel i virksomhedens overskud. Det kaldes aktieudbytte. Den anden mulighed for at tjene på en aktie er, at aktien bliver mere værd på aktiemarkedet. Det kaldes i så fald kapitalgevinst og er penge, du tjener, hvis du sælger aktien. Det er penge, der kommer ud af den blå luft. Aktieudbyttet plus den eventuelle kapitalgevinst er lig med dit afkast. Ja, okay. Lyd ved de der bobler. Ja. Det ødelægger alt for os, så hvorfor bliver de ved med at komme? Jamen for ligesom at kunne forklare det, så synes jeg, vi skal give et eksempel på et aktiv. Og jeg har faktisk forberedt mig hjemmefra. Jeg har lavet et aktiv her. Det er papir, jeg har skrevet aktiv på. Ja. Nu er det ude på markedet. Lad os lige blæse det op her. Ja. Så aktivet, det kan nu handles. Der er ikke noget udbytte ved det. Det er bare et papir, hvor du står aktiv på. Hvor meget vil du give for det? Det vil give dig 0 kroner for. Det kan jeg godt forstå. Og den måde, du faktisk har værdisat det nu, det er ved at betale den fundamentale værdi. Det vil sige, du har vurderet, jamen, hvor meget kommer det der aktiv til at give dig i udbytte i al fremtid. Det var 0 kroner. Jamen, så vil du give 0 kroner for det. Ja. Godt. Men når du vælger, hvor meget du vil give for et aktiv, så en indtægt, det var udbytte. En anden var jo kapitalgevinster. Hvis jeg nu for eksempel lover dig, og du kender mig, altså, jeg lover dig, jeg vil give 100 kroner for det aktiv i morgen. Hvor meget vil du så betale for det? Og her går vi ud fra, at jeg stoler på dig. Det gør vi. Jamen, så vil jeg godt give dig 50 kroner. Så lige pludselig er du villig til at betale for noget, du egentlig tror er værdiløst, fordi du tror andre værdisætter det. Ja. Men du tror jo ikke rigtigt på mig. Du ved jo godt. Det er nemlig det. Præcis. Jeg gider jo ikke at give 100 kroner for det. Men du ved til gengæld også, at vores kameramand, Preben, han er ikke så kvik. Rolig. Han kan høre dig. Hvis jeg går over og siger til ham, at jeg vil give 100 kroner for det aktiv, så tror han på mig. Hvor meget vil du så give for det aktiv? Nu forestiller vi så, at Preben ikke har hørt, hvad vi taler om, men jamen, så vil jeg måske stadigvæk godt give 50 kroner. Hvorfor det? Jamen fordi, det kan godt ske, at jeg ikke stoler på dig, men hvis jeg nu ved, at Preben, så kan jeg jo sælge det til Preben. Præcis. Så du værdisætter lige pludselig nu et aktiv, som du stadig vurderer til at være værdiløst, fordi at du forventer, at nogle andre forventer en kapitalgevinst. Så du har lige værdsat et aktiv ud fra forventningerne om andres forventninger. Hmm? Den britiske økonom Keynes sammenlignede aktiehandlen med en skønhedskonkurrence. For at gætte, hvem der vinder, skal man ikke pege på den person, man selv synes er smukkest. Det gælder heller ikke om at udpege den, de andre synes er smukkest. Nej, det gælder derimod om at pege på den person, som gennemsnittet tror, at gennemsnittet vil pege på. Og kan man gøre det med aktier, kan man tjene rigtig mange penge. Så simpelt kan det siges. Dit aktiv, det købte du for 50 kroner. Ja, det fik du tvunget mig til, men ja. Preben, han har jo spurtet dig ind og lagt nu 100 kroner for det aktiv. Ja. Så det er stedet med 100% på et minut. Det ser vores producer. Så han lægger 500 kroner for det aktiv. Og så videre, og så videre. Fordi du havde en forventning om andres forventninger, jamen så steg den reelle værdi, og det medførte større forventninger om nye kapitalgevinster. Og de fodrer hinanden, og det er det, der skaber en boble. Men må jeg lige kode det lidt længere ned? Ja. Fordi det, jeg hører nu, det er, fordi vi er nogle grådige tosser, der ikke rigtig ved, hvad vi laver, så kommer der bobler. Det behøver sådan set ikke at være, at mennesker er tosset, men ja, per natur vil vi økonomer sige, at mennesker er grådige, og derfor har der været bobler i århundreder. Tulipanboblen. Den sjældne tulipan kom i 1593 fra Tyrkiet til Holland og blev hurtigt efterspurgt.
En virus ramte blomsten, således at den udviklede mosaikmønster, hvilket fik den sjældne blomst til at stige endnu mere i værdi. I 1634 begyndte folk at spekulere i blomsten, i det forventningen var, at blomsten ville stige i al evighed, når udlandet også fik øje på den. Til sidst kunne man købe en ejendom for tulipanløg. Som det går med alle bobler, sprang tulipanboblen også, da folk blev bange og ville indkassere deres profit. Panikken spredte sig, og prisen på et tulipanløg faldt til prisen på et løg. Derefter kom en krise, som der gør hver gang, der har været en boble. Det er en dejlig historie. Vi er nogle grådige tosser. Bestemt ikke. Det er jo netop rationelt at hoppe med på en boble. Du tjener selv 50 kroner på at hoppe med på den her aktive boble, vi havde her i studiet. Du var kun i forventning om, at der var en tosse. Bredden. Præcis. Så længe at der bare er en brøkdel tosser i økonomien, jamen så vil de rationelle aktører gøre klogt i at følge med på den boble. Jeg tror faktisk, at der er mange rationelle agenter. Og når der er det, jamen så betyder det også, at sådan en boble, den brister hurtigt. Og når boblen brister, så lander vi på aktivets fundamentale værdi. Og det er derfor, vi økonomer, vi godt kan lide aktivmarkedet og have det frit. Det er fordi, at i sidste ende lander aktivet på dens fundamentale værdi. Så når vi hører nogen i TV-øsen sige, at den her boble er ved at briste, så skal vi sådan set ikke være bange? Nej, så en boble, der brister, er positivt, fordi det bringer os til at betale de rigtige priser for forskellige ting. Men ligegyldigt hvad vi gør, så kan vi ikke undgå bobler? Nej, det kan vi ikke. Men vi kan opføre os fornuftigt under en boble. Det vil sige, når den næste boligboble kommer, jamen så er det jo nok fornuftigt af dig at købe boligen, før priserne stiger helt vildt. Og på den måde rider du med på boligboblen, og du får en bolig, der stiger enormt meget i værdi. Men lad nu være med så at gå ud og belåne den bolig ekstremt meget, og brug alle pengene på ferier og biler og hvad ved jeg. I stedet for at indse, at den indtægt, du har fået nu, jamen den er midlertidig, det er en boble. Så læg ro på dit forbrug, selvom du er reddet med på boblen. Og hvis alle gjorde det, jamen så ville der slet ikke komme bobler. Men det gør alle ikke. Nej. Papir. Det er bare papir. Og det kan være hvilket som helst stykke papir. Selv en regning, som ikke engang er til dig, den kan du spekulere i. Hej. Så, hej. Vi vil jo gerne høre lidt om, hvad det er, du går og roder med. For det er, jeg har prøvet at forklare Karen, hvad det er, og ja, det kan jeg ikke helt. Altså det, jeg har kastet mig ud i, det er at lave en fakturabørs. Det vil sige, det er, hvor en lille eller mellemstor virksomhed, som har lavet et stykke arbejde for måske for en større virksomhed. Når man så sender en faktura i disse dage, så går der typisk 30, 60 eller 90 dage, før at regningen bliver betalt. Og det sætter jo et pres på de mindre virksomheder. Så det, jeg tilbyder, det er, at de kan sælge den her faktura nu, og så er der en privat investor eller en professionel investor, der køber den her, som så får pengene, når den store virksomhed betaler fakturaen. Må vi lave en lille test? Ja. Det er en helt simpel test. Jeg laver et stykke arbejde. Det gør jeg nu. Nu skriver jeg her, åndfuld samtale, det har vi to haft. Hvad med mig? Jamen det er fordi, du skal lige blandes ind lige om lidt. Og så skriver jeg, hos i bak, udbetales grund. Det er dyrt at snakke med mig, Juri. Det koster 40.000, kan jeg lige se her. Der er fakturen. Ja, det er fint nok. Jeg skal nok betale de 40.000 kroner. Dem får du 1. august. Ja. Så siger du, ved du hvad, jeg gider da ikke at vente. Den vil jeg da gerne sælge på Dansk Fakturabørs. Og du kan lave sådan en, ligesom en buy now eller køb nu kurs og sige på 39.500. Der kan I få den med den samme. Ja. Men jeg har en minimumskurs, som måske hedder 39.000. Så der kører simpelthen en auktion. Så vi sætter og laver en auktion over den her. Du får dine 39.000 kroner med det samme dagen efter, at den her auktion er kørt. Og du får din 40.000 kroner for den, der skulle betale. Den får du 1. august. Jeg ville håbe for den her forretningsmetode, at det er lidt mere end 1.000 kroner. For alt det bøvl gad jeg ikke for 1.000 kroner. Nej, men altså, når du går ned i banken i dag, hvis du har penge stående, så får du 0 i rente. Det er sådan, der er masser af penge ude i samfundet, derude, som bare står til 0. Og problemet er, for dem, der har penge og har pengene stående, de bliver altså fattige for hvert år, der går. Fordi hvis priserne stiger jo, det kan vi jo se nede i supermarkedet. Så hvis priserne stiger med 5%, og dine penge bare ikke bliver forrentet hernede, så skal du gøre noget med det. Og så kan det jo være fint, at lige at lave den her forrentning. Det er jo ikke nogen tosset procentmæssig forrentning, du laver. Ja, 8. 8. Ja, og så var der jo historien om de fem handlende, som tog på markedet med for hver 100 kroner varer.
og da dagen var omme, gik de derfra med 200 kroner. Not. For den historie findes ikke. De går selvfølgelig fra markedet med præcis det samme, som de kom med til sammen. Men nogen går derfra med mere end andre. For det handler sådan set bare om at være klogere end de andre. I dette forsøg har vi samlet 6 helt almindelige småinvestorer for at finde ud af, hvem der er den klogeste, eller rettere, vi har bedt dem om at vurdere, om de selv opfatter sig som klogere end gennemsnittet, lige så klog som de andre, eller som dummere end gennemsnittet. Du har nu siddet og snakket med nogle af de andre deltagere, og har formentlig dannet dig et indtryk af, hvordan de er. En efter en skal investorerne nu placere sig i den tredjedel, de mener tilhører. Der er 3 af jer, der har svaret, at I tilhører den mest almindelige tredjedel. Og der er 3 af jer, der har svaret, at I tilhører den smarteste tredjedel. Og I handler med aktier. Og således slutter selvovervurderingseksperimentet. Selvovervurderingseksperimentet kan afprøves på enhver børs eller pokersite nær din computer. Damon, når jeg tænker på spekulation, så tænker jeg først og fremmest fantasi, luft, pyramidespil, altså ingenting. Mm. Det er bare, det er luft. Men bliver der på en eller anden måde, et eller andet sted, skabt noget værdi i samfundet? Ja da, det kan det sagtens gøre. Forklar venligst. Jo, altså, dyrker du sport? Der må jeg sige nej. Nej, men du kender til fænomenet. Jeg har hørt om sport, ja. Ja, der er også klubber, hvor man kan dyrke sport. Også det har jeg hørt om. Yes, og der er også nogle af dem, der bliver professionelle og går på børsen og bliver børsnoteret. Ja. Og bliver til aktieselskaber. Ja. Der er for eksempel det her darthold, jeg kender, bestående af en anfører og en medspiller. De er gift. Ja. Per okay. og Katrine. Yes. Jamen. De er ikke særlig gode til det, men de har det sjovt. Og det er det vigtigste. De er faktisk ret dårlige. Okay. Ja. Pers far, ja. Han hedder Jørgen. Han er en dart-freak. Så han filmer alle deres kampe og viser dem til familie og venner til fester. Ja. Men Per og Katrine, de er altså ikke særlig gode. Deres tøj, det er slidt. Dartskiven, den har set bedre dage. Ja. Og de vil gerne have noget nyt. Men Jørgen, han er en gammel spekulant. Ja. Så han tænker, kære Per og Katrine. Ja. I kan blive børsnoteret og få nogle penge i kassen. Og så kan I måske få råd til at købe noget nyt tøj og en ny skive. Her kunne jeg så lige forestille mig, at både Per og Katrine siger, far. Svigerfar. Hvordan får vi penge ud af at komme på børsen? Eller det er i virkeligheden mig, der spørger om det, men nu. De udsteder et antal aktier, lad os sige 1000, med en pålydende værdi af, skal vi sige, 1 krone stykket. Når de så kommer ud på markedet, og der er nogen, der køber de her aktier, så får klubben den pålydende værdi ind i kassen. Hvis de sælger alle aktierne, så bliver det 1000 kroner. Ja, hvis de kun kan sælge 999, så får de kun 999 i kassen. Jeg er med på systemet. Men hvis der nu er flere, der gerne vil have de her aktier, så må de jo byde, og på den måde kan aktiekursen blive højere end den pålydende værdi på aktien. Ja. Yes. Men det, der skete, det var, at Jørgen, som jo er en gammel spekulant, han køber alle aktierne. Så han sidder med 1000 aktier i klubben. Her er 1000 kroner. Tak skal du sørge med, far. Det var det så let. Katrine, sig lige tak også. Det er uhøfligt, du bare står der og ikke siger noget. Ja. Tak, vi har far. Selv tak. De får altså 1000 kroner i kassen og køber nyt tøj, og de køber også en ny dartskive. Fornuftigt. Yes. Dagen efter børsnoteringen sker der det ved et ufatteligt held, at Katrine rammer plet ikke kun én gang, men 2 gange og endda i træk. Hun rammer simpelthen den der lille røde prik i midten af dartskiven. Ja. 2 gange i træk. Her skal du se Jørgen. Nå, ikke Jørgen. Her skal du se, Per. Hvad lillemor lige har ordnet. Ja. Må jeg lige spørge noget? Ja. Gælder det ikke om at ramme ind i triple 20? Jeg har ingen idé om, hvad det går ud på. Men jeg tænker på, at den lille røde prik i midten er mindst. Så det må give mindst. Nå, ja. Nå. Vi siger, det er godt. Jørgen, han har jo filmet det. Ja. Og tænker straks, det her, det kan jeg slå mønt på. Så han viser filmen til alle sine venner, som går videre og fortæller det til deres venner. Og pludselig opstår der en stemning om, at hold da op, hvor er Per og Katrine super gode til at spille dart. Ja. Og lige pludselig vil alle have deres aktier. Svigerfar tænker, yes, nu er kursen 50 kroner, hvor den før var 1 krone. Han har fået sin investering 50 gange igen.
Hurra, hurra, hvor er det fantastisk, det jeg har gjort. Udnyttet min søn og svigerdatter og deres manglende evner ud i dart, og pludselig sidder jeg her med 50.000 kroner. Jeg er et geni. Og alle er glade. Ja, på overfladen. Fordi Jørgen og jeg, vi ved jo godt, at det passer jo ikke. Det er jo fantasi, at de er gode, det passer jo ikke. Man kan sige, at værdien af aktiekursen måske ikke er udtryk for den reelle værdi af holdet, men klubben kan jo bruge det, at kursen er høj, til at gå ned i banken og låne nogle penge. Det er lidt ligesom, hvis prisen på dit hus stiger, så får du friværdi i huset, og du kan gå ud og låne penge i din friværdi. Jeg tror, Per han får en idé. Han siger, Katrine. Jeg lytter. Jeg har en plan. Skide godt, Per. Vi kan gå ned i banken og låne i den friværdi. Ja. Og købe en træner. Fordi, lad os se det i øjnene. Vi er faktisk ikke særlig gode til dart. Per, jeg har lige ramt 2 gange i plet. Jamen, det var ed og muk med os held, Katrine. Ja, det er vel egentlig godt. Lige bagefter ramte du overhovedet ikke skiven 3 gange i træk. Og lige bagefter ramte jeg kantinedamen. det var i virkeligheden ikke. Det var i virkeligheden en dårlig dag for mig, ja. Per. Skal vi gøre det? Det synes jeg ærligt talt. Må jeg foreslå, at vi køber en fra England? Hvorfor? Der spiller de meget dart. Nå. Og er gode. Han træner dem dag ud og dag ind. Og nogle gange om natten. Det er sikkert fornuftigt, ja. Og de blev rent faktisk bedre. Okay. Og lige pludselig, så bliver dartklubben lige så meget værd, som aktiekursen er udtryk for. Det, at der kom en spekulativ boble, som måske er usund, eller udtryk for pyramidespil, eller et eller andet, som det var, du sagde, ja, gjorde, at det blev muligt for den her klub at lave nogle investeringer, der rent faktisk var sunde og var med til at skabe værdi. Okay, så det vil sige, ifølge dig, herre økonom, så er spekulation bare fantastisk? Jamen altså, der er selvfølgelig en bagside af medaljen, og den er, at ligesom man kan spekulere en dårlig virksomhed op i værdi, kan man også spekulere en god virksomhed ned i værdi. Det anede mig. Ja, forestil dig, at vi har en stor dansk, skal vi sige, medicinalvirksomhed, som er på nippet til at breake et nyt produkt, der kan kurere alt. De aktier vil jeg jo gerne have. Ja, altså det tror jeg, der er rigtig mange, der gerne vil. Men hvis nu stemningen på markedet er negativ, hvis nu markedet ikke tror på, at de kan lave det her produkt i det hele taget, og der bliver talt utroligt dårligt om virksomheden, så kunne det være, at alle investorerne sælger deres aktier. Selv Jørgen, som man kunne forestille sig, havde aktier i sådan noget. Jamen, Jørgen, han må er stå ved sit kamera og sige, selv, jeg har ikke tålmodighed til dette medicinalfirma, der kan kurere alt. Jeg vil hellere stå her og filme. Selv de aktier. Præcis. Altså, alle sælger deres aktier. Og på et tidspunkt, så falder virksomhedens værdi på aktiemarkedet til et niveau, som er lavere end den gæld, virksomheden har. Og dermed er de teknisk insolvente. De kan ikke længere låne penge til den daglige drift, må fyre nogle medarbejdere, må lukke nogle fabrikker, og i sidste ende dreje nøglen helt om. Så i stedet for, at vi fik en verden fri for sygdom, så dør der en sund dansk virksomhed. Og det er jo bagsiden af medaljen. Og det er dog noget af en bagside. Det er det, men hvad er alternativet? Det er jo langt værre. Hvis man gerne så skulle du virkelig skrue op nu. Hvis man vil undgå spekulation fuldstændig, så må man forbyde alt værdipapirhandel. Ja. Så ender vi i en situation som i gamle dage, hvor det nærmest kun var godsejere og folk, der var medlem af aristokratiet, der havde råd til at lave fabrikker. Så får vi et samfund med langt færre investeringer, hvor det er langt sværere at starte virksomheder op og udvide produktioner. Og det vil være et langt fattigere samfund, end det vi har i dag. Okay. Så hvis jeg må sige det lidt poetisk, så det jeg ser spekulation, varm luft, det kan i nogle tilfælde også godt skabe opdrift. Det synes jeg er meget smukt sagt, Huxi. Og jeg tror, de er enige med dig i dartklubben. Og i øvrigt var det utroligt smukt sagt. Det er muligt, at spekulation kan være godt. Men så er der, at nogen siger, at man også kan tjene penge på, at det går dårligt for en aktie. Og det forstår jeg simpelthen ikke. Man kan købe noget, som bliver mere værd, så kan man sælge det. Men hvis noget bliver mindre værd. Ja, short selling, det er det, du mener. Det er det muligvis. Men jeg vil gerne forklare, hvad det er, for det giver ikke nogen mening, at man tjener penge på noget, der falder i værdi. Jamen, det med at gå short, som det hedder, det handler basalt set om først at sælge dyrt. Sælge en aktie dyrt, og så købe den billigt. Hvordan sælger man noget, man ikke har købt endnu? Det kan man, hvis man låner det. Så man går ud og låner aktien, og så sælger man den dyrt. Så køber man den tilbage. Selvfølgelig, hvis kurserne er faldet, det er jo det hele handler om. Forventningen om, at prisen på aktien falder. Så køber man den tilbage billigt,
afleverer den tilbage til den, man har lånt den af, og tjener på differencen. Du kan sådan set sammenligne det med modeindustrien. Hvis vi nu siger, at nu forestiller vi os bare for et øjeblik, at batik bliver vildt moderne lige pludselig. Men jeg tror, at det er lidt en døgnflue. Jeg tror, at priserne kommer til at rasle ned. Det kommer på udsalg alle vegne. Men det, at priserne vil falde, det at jeg tror, de vil falde, det vil jeg faktisk prøve at tjene nogle penge på. Min ven Anders, han har lige købt en batikskjorte. Må jeg ikke låne din skjorte? Jeg har lige købt den, ja. Du får en 50'er. Okay. Okay, fedt. Fordi, Huxi, du ved jo ikke, at jeg tror, at priserne kommer til at rasle ned. Og du er sådan en fyr, der følger med i moden. Tak, Anders. Ja. Var det noget med en batikskjorte? Den koster 1000 kroner, som den nu bliver handlet til i forretningerne. Og jeg ved ikke... Du ved ikke, at... Hvad du er ude på. Nej, altså ret beset ved jeg jo heller ikke, om priserne kommer til at rasle ned. Det er bare noget, jeg tror. Så, fordi jeg også føler lidt... Så jeg vil godt købe den for 1000 kroner. Så du vil godt købe den for 1000 kroner? Okay. Jamen, det har jeg her. Fedt. Så køber du den. Ja. Ja. Og så venter jeg og ser i spænding, om jeg får ret. Og jeg går bare rundt med min batikskjorte. Ja, for du er jo vildt glad, for du har købt en batikskjorte, og den er jo din. Jeg skylder bare stadigvæk Andersens skjorte. Men jeg venter og ser, om ikke priserne kommer til at falde. Og det viser sig så heldigvis for mig, at det gør de. Og tusind tak for lån. Det var altid os. Tak. Hej. Jeg lånte den for en 50'er, solgte den for en 1000 og købte den igen for 500 kroner. Så leverer den tilbage til Anders. 450 kroner til mig lige ned i foret. Ching. Sådan er tjent på, at noget faldt i værdi. Og du er jo vildt glad, for du har købt en batikskjorte, og den er jo din. Jeg er rigtig glad for den her. Du er rigtig glad for den. Yes. Altså, måske er det der med, at man kan vinde på en aktie, det går dårligt for. Lidt det samme som en forsikring. Det er jo også et gamble. Fordi hvis mit hus ikke brænder, og min kone ikke dør, så har jeg jo tabt på min forsikringsinvestering. Men hvis mit hus brænder, og min kone dør... Nej, det kan vist ikke sammenligne. Alle vil gerne have penge. Jeg tror ikke, du kan finde nogen, der ikke gerne vil. Nå, nej. Og dem, der siger, de ikke vil... De lyver. Og hvad har jeg så lært i dag? Jeg har lært, at man kan spekulere i alt. Så længe man kan regne ud, hvad andre forventer. At markedet forventer. Jeg har lært, at spekulation er godt. Eller kan være godt. For nogen. I hvert fald for den klogeste. Men hvem er så den klogeste? Ja, det behøver vi faktisk overhovedet ikke spekulere på. For jeg har hørt, at al aktiehandel i fremtiden vil blive varetaget af robotter. Og vi ved fra film, robotter gør altid. Det er rigtigt. Vil du købe det her stykke papir af mig? Nej. Prøv nu at høre den her. Jeg siger til dig, om 2 dage vil jeg gerne købe det her papir tilbage fra dig for 100 kroner. Så derfor vil du jo gerne købe papiret nu af mig for 95 kroner. Nej. Og prøv, du er over. Hovedet ikke fattet finesserne inden for aktiehandel. Jeg kan slet ikke arbejde med dig. Men jeg har papir derhjemme.